få kvarterets flotteste græsplæne? Forestil dig aldrig mere at skulle klippe græs? Med Robomo fra Friendly Robotics er det muligt ovenikøbet til markedets bedste pris. Robomo fungerer som din helt egen gartner, der hele sæsonen vil holde plænen sund og nyklippet. Robomo har som den eneste på markedet BioKlip. BioKlippet sørger for at finfordele græsset, hvorefter det falder ned i bunden af plænen, komposterer og virker som naturlig gødning. Derudover har BioKlippet de fordele af opsamling er unødvendig, og der er mindre behov for gødning og vanding. Robomo har en meget enkel betjening, meget lig en mobiltelefon, som gør opsætningen til en leg. Indstil tiden, sproget, plænestørrelsen, og Robomo vil passe plænen de næste mange år. Med den komplette serie Robomo-modeller på markedet er der et bredt udvalg af modeller, alt efter mulighederne og plænestørrelse. Robomos indbyggede sensorer gør den i stand til at styre udenom træer, buske og andre forhindringer. Med det automatiske ugeprogram vil Robomo på de valgte tidspunkter forlade ladestationen, klippe plænen og vende tilbage til opladning efter endt klipning, så plænen altid ser nyklippet ud.